Nu er vi på vej mod lufthavnen, og jeg har rigtig skidt. Ja. Jeg har ondt i maven, og jeg føler, jeg er forstoppet, og jeg føler, jeg skal brække mig hele tiden. Nej, det er noget værd af lort, det her. Det bliver en lorte lang dag. Prøv at tænke på, at jeg kan først slappe af sådan noget klokken 17. Jeg har været 3 timer til, at jeg skal flyve, ikke? Og så har jeg 7 timer til, jeg er nede i Ayia-Napa, og så en time i taxi. Så rigtig lang dag. Ja. Men det kan det godt. Det bliver sjovt lige snart, du kommer derhen, tror jeg. Jeg tror også. Lige snart du mødes med drengene. Jeg tror, jeg skal... Skide? Nej. Jeg tror, jeg skal... Nej. Jeg tror bare, jeg skal sove. Ja. Fordi jeg tror også, det er en blanding, det der med, at jeg er træt. Det kan godt have noget at gøre. Og så... Ja, så må jeg bare overleve. Altså, Oh my god, det er jo ikke fordi, jeg dør. Nej, jeg dør. Nej, du gør ikke. Shit, Vi er ankommet. Jeg får minibriller på, men jeg har et lort. Ja, så vi lige har afleveret alle vores bagage, og nu er vi på vej til security. Så skal vi shop og købe alkohol. Hvad er det for en energi her? Vi skal build cold airport build. Yeah. Come on out. Yeah. Vi vil gaten. Gate. Så lander vi. Oh my god. Oh my lord. I wanna go home. Electronic devices don't. You may turn off the airplane mode of your electronic devices at any time. Thank you for choosing Austrian Airlines, a member of Star Alliance for this flight. We'll look forward to our next journey with Ja, you. det er langt Wish you all klip. the best. Bye-bye. Rigtig langt. Det er rigtig langt. Og Sigurd han danser. Lad os lige se cuttet. Hvad? Fuck af. Bare til vloggen. Ikke nu. Jamen, kan vi ikke lige få den? Kan du ikke lige række den ind, så vi kan se? Fuck i gang. Det er det første, der er god. Kevin Crowe, det er som sagt. Okay, typ start. Sig det til snyder. Hvad laver du? Vi skal med den her. Vi så lige oplader, og vi er i Østrig. Så er der 5 timer. Er det 4 eller 5 timer til Ayia-Napa? 4,5. Vender bussen. Nej, jeg skal jo filme for helvede. Vi er på vej til arbejde. Vi er i Wien, og vi er der om 3 hours. Det er Skibidi World. Så vi lander. The crib. Welcome to the villa. Til det villa. Kom ind. Det der jeg nok skal sove. Jeg er i gang med YouTube her. Det er ikke for sjov. Hvad sagde han, det er det dårlige værelse. Det er stinkers. Stinkers. Det synes værelse. Det er stinky. Det er sådan set det bedste. Det er simpelthen det bedste. Vi har toilet, vi har pool derude. Må vi lige se poolen? Nej, det er pool, det er bedste til sidst. Okay. Vi skal ovenpå. Vi har ikke set det endnu, men... Vent. Så har vi... Det tror jeg sgu. Der har vi jo. Og fucking badeværelse. Der har vi master bedroom, og der bor jeg jo. Nej, jeg har det på den anden side. Det er vores Nej, jeg har det der. Hvem bor her? Det er mig ikke Silas. Hvad? Nej, det her. Ifølge reglerne, jo, I fik det hus ud til kommunen. Gjorde vi?
Så har vi lige... Ja, det der. Single dads. Det var en slippers. Det fylder også i dag. Nej, det der på os. Shit. Hvem har det her? Det er... Nå, det er mig og Vilmar. Der er ikke noget, der hedder, hvem der har hvad. Selvfølgelig er det det. Vi har... Nå, nu ser man altså bugen. Vi har derinde, men vi har dobbeltseng. Nej, så er det eneste, der har hver sin seng, det er luksus. Ja, det er fint. Så lægger vi en frisser. Nej, det er damen. Hvorfor luksus? Ja, jeg er jo hejklart. Nu skal vi ned og kigge på nogle damer. Flyt jer, mand. Jeg er på YouTube. Åh, shit. Fiskedrenge. Sorry. Der er jacuzzi. Der er kraften til kusen. Jump in, jump in. Prøv det der. Det er ret kæft, drenge. Ej, det er ret ulækkert, der stadig vand. Ej, det er faktisk lidt Hvor meget ulækkert. vi ikke larme mere? Efter klokken 22.23. Det er sygt, at vi kan godt damer musik. Må vi godt til damer musik? Han var fucking ligeglad, sagde han. Han sagde sådan her, at vi ville få en warning, og efter den, så ville han bare cancel vores... Han sagde klokken 7 om morgenen. Han sagde, at vi godt må få musik om aftenen, men med lukkede døre og ikke alkohol. Han var sagde, men boys, lad os lige gå ind til naboerne på et tidspunkt, bare lige hilse sådan her, og give WhatsApp. Og sige, de skal snakke til os og tage højt. Ja, fordi ellers så siger jeg... Lige vores telefon. Hvad? Det er jo Living room. Nej, poolen for For fan. Løb. Lick and runner. Ej, han holder der stadig. Er det grill? Hvad udenfor, ja? Selvfølgelig. Get the pool. Lille poolhus. Get the view. Med sokker. Hop. Ej. Var det house tour done? Nej, hvad er der på? Klar. Get in the water. Er det house tour done? Hvad har du fået? Det er en trøffelpasta med bacon og røvgodt. Hvad har du fået, Silas? En carbonara en her. Carbonara. Og vi har fået KFC chicken. Vi er på vej til supermarked. Vi skal have breezes. Supermarket. Bacardi breezes. America. Oh my god. Skæg. Det er ulovligt der. Vil du låne min? Det var sjovt. Sådan. Jeg lægger faktisk ned i lommen bevidst, hvis jeg ringer til noget igen. Jeg har fundet dit pasbord, bro. Eller dit ikke pasbord, men dit... Thumbnail. Oh my god, det kan jeg ikke vise dig. Det er første vogn. Altså, hvordan kan det være, at anden vogn bare står dernede? Er det ikke vores, det der? Nej, vi finder lige noget rum. Do they fight or not here? They are looking for trouble, for fight. Ja, Yes. stick them down. Det er som raskar bastet. With a knife. Ej, jeg tror, det holder i hvert fald til i aften. Helt proppet der. Og det sidste, vi havde... Type shit. Ja, det er skidt, men vi skal begynde her om en halv time. Så det er lækkert. Hvad vil han lægge? Siri! Dory! Nu er vi på vej mod byen, og resten af historien. Se med i Napa Final Movie.